Hvordan har du det? Jeg er glad for at møde dig. Dagens emne er Moses Festsangsvidnesen. Forfatteren er Abraham Park. I Bibelen siger 5. Mosebog kapitel 31 følgende. Efter at Moses havde prædiket sine 3 prædikener, udnævnte han Josva til den nye leder, præcis som Gud havde befalet. Så gav Gud sin sidste befaling til Moses om at skrive en vidnesbyrd om Israels fremtid, så, sagde han, denne sang kan være et vidne for mig mod Israels synder. Når israelitterne gik ind i Kanaan og spiste og blev mætte og blev velstående, vendte de sig til andre guder og tjente dem, foragtede Gud og brød hans pagt. Så når der kom mange ondskaber og problemer over dem, ville denne sang vidne for dem som et vidne, eftersom den ikke ville blive glemt fra deres efterkommeres læber. Sange er effektive midler til at levere specifikke ideologier eller lærer, fordi de er velkendte for folk, er nemme at følge og huske og forbliver i folks hukommelse i lang tid. Selvom Israel ville synde og blive korrupt, ville denne sang, som nogen havde lært udenad og sunget, fungere som et vidne for at bekræfte Israels synder mod Gud. The New International Version oversætter den første del af 5. Mosebog 31-21, når mange katastrofer og ulykker kommer over dem, skal denne sang vidne imod dem. For den vil ikke blive glemt af deres efterkommere. Selvom emnet for vidnesbyrdet er Israels forræderi og Guds dom, da ondskaber og problemer i en fjern fremtid ramte Israels børn på grund af deres oprør og ulydighed, ville denne sang, som legemliggørelsen af Guds forsynskærlighed, tjene til at minde dem om, at deres pagt med Gud, så de kunne omvende sig og vende tilbage til helbredelsens vej. Forbløffende nok var Moses i stand til at skrive og undervise i denne storslåede vidnesang til Israels forsamling på samme dag, som Gud befalede den. Han læste alle ordene i sangen i deres påhør. Josua talte også alle ordene i denne sang i folkets påhør sammen med Moses, og ordene blev sandsynligvis også meddelt indirekte gennem de ældste og officerer i de 12 stammer. Denne vidnesang, som Moses efterlod, før han trak sit sidste vejr, indeholder troens oplevelser fra hele hans liv. Sangen pulserer med de glæder og sorger, som han havde delt med Israel, og udstråler et oprigtigt håb for hans elskede Israels børn. Sangen er lige så klar som en udsigt gennem et teleskop, en panoramisk profeti om Israels fremtid. Ja, ilden fra Guds uforanderlige kærlighed, som er grundlagt på hans pagt, vælter frem fra denne sang som en vulkan i udbrud. Husk de gamle dage, OVERVALGORNEAF, alle generationer. I Bibelen siger 5. Mosebog kapitel 32 følgende. I begyndelsen af vidnesbyrdets sang kaldte Moses først himlen og jorden frem. Så sammenlignede han levende Guds lære med den faldende regn, duggen, dråberne på det friske græs og byerne på urterne. Han forkyndte, at Guds ord er kilden til velsignelser og liv. I hoveddelen af sangen irettesatte han israelitterne alvorligt for deres synd at trodse og forråde Gud, som er trofast og uden uretfærdighed. Moses appellerede derefter til Israel med 3 befalinger. Som skrevet i 5. Mosebog 32-7, husk de gamle dage, tænk på årene for alle slægter. Spørg din far, og han vil fortælle dig, dine ældste, og de vil fortælle dig det. Dette er en sammenfatning af, hvordan Israel, efter at de forrådte og forlod Gud, kunne komme til at indse deres synder og komme sig helt. De skal huske de gamle dage og overveje alle generationers år, hvis de stadig var usikre. Skulle de spørge deres fædre og ældre. Moses fremsatte en hjerteskærende bøn til Israel om at lytte til fædrene og de ældste. For de ville have mange ting at forklare og fortælle om de gamle dage og årene i alle generationer. Selvom Gud vidste, at Israel ville efterlade ham i vantro, holdt han dem stadig tæt, bønfaldt dem og formanede dem med kærlige ord.
Disse ord afspejler hans klagende hjerte. Dybe tanker og oprigtige lærdomme. Første kommando, husk de gamle dage. Det kan udtrykkes på hebraisk, olam yimeth sekher. Husk. Moses befalede Israel at huske, så de kunne reflektere og tænke over tidligere begivenheder. At huske betyder ikke at glemme tidligere begivenheder. Ordet zakar, husk på hebraisk, optræder 15 gange alene i 5. Mosebog. Derudover gentages sætninger som glem ikke, så du ikke glemmer, adskillige gange. Denne særlige advarsel og bøn om ikke at glemme Guds love bliver aldrig så alvorligt gentaget. I Bibelen. 5 Mosebog kapitel 4,5, 6,911, 16,23, 32, siger følgende. Israel må huske Guds mirakuløse nåde, som han havde skænket dem, de må ikke glemme pagten. De skal huske, at Gud er den eneste frelser. De skal passe på ikke at glemme dette. De skal huske i detaljer hver eneste begivenhed. Frem for alt skal de huske godt, hvordan de havde været slaver i Egypten. Og hvordan Gud havde befriet dem. De skulle ikke kun huske Guds nåde, men også hvordan de havde været ulydige mod Gud. Gud befalede dem at huske alle deres livs dage. Holde lovens ord i deres hjerter og befale deres børn at overholde disse ord omhyggeligt. En tjener, som står i gæld til sin herre for sit liv, vil være motiveret til at være tro mod sin herre. Så længe han husker den nåde, han har modtaget fra ham, salme 116-12. En person, der tydeligt husker Guds mirakuløse nåde og tydeligt indskriver mindet om hans løfte om den evige pagt i sit hjerte, vil stå fast i troen. Han vil flyde over af tak og glæde, og lovprisninger vil ikke ophøre fra hans hjerte, salme 111-2. De gamle dage, der skal huskes, omfatter en ganske lang periode. Ordet Moses brugte for gamle dage er ikke det almindeligt brugte kadma, som henviser til fortiden, klagesangene 1-7, men yimeth olam. Yimeth olam er en kombination af ordene yimeth, flertalsformen af yom, dag, og olam, for evigt. Ordet olam refererer til en lang varighed. Hvad enten det er i fortiden eller fremtiden, en lang varighed i fremtiden er oversat som alle dine dage og for evigt. Og en lang varighed i fortiden er oversat til gamle dage og aldre, prædikeren 1:10. Af denne grund oversætter Mika 5-2 yimeth olam som længst siden, for at beskrive Messias, som er selveksisterende og evig. Derfor kan de gamle dage spores tilbage til fødslen af nationen Israel og desuden til skabelsen af Adam og Eva. Moses hensigt var, at alle skulle huske hele forløsningens historie fra begyndelsen til nu. Således omfatter gamle dage universets skabelse og Adam og Evas fald i Edens have. Kains grofulde mor og hans efterkommeres vantro gerninger, generationens fuldstændig syndige tilstand på Noas tid, stoltheden af folket, der byggede Babels tårn, den fakkelpagt, der blev indgået med Abraham 1. Mosebog 15, og de deraf følgende 430 års slaveri for israelitterne i Egypten. Deres befrielse fra slaveriet og den herlige udvandring og de 40 år af retssag i ørkenen. Derfor betyder budet om at huske de gamle dage at huske alt, hvad Gud har gjort lige fra begyndelsen til nu. Her er det bemærkelsesværdigt, at ordet yimeth, flertalsformen af yom, dag, salme 77-5, bruges i stedet for shenoth. Flertalsformen af ordet shana, år, når der henvises til gamle dage. De gamle dage, der skal huskes, omfatter hver eneste dag fra fortiden. De gamle dage er det historiske grundlag og rødderne, der bragte Israel til at eksistere.
Gud, som er kilden til Israels velsignelser og suveræn over deres historie, ville lede deres fremtid fra verdens grundlæggelse, indtil de trådte ind i det forjættede land og for evigt. Når vi går tilbage gennem hele historiens gang, hvor pagtens Gud har været med menneskeheden, vil vi opdage fodsporene fra hans forsyn på hver dag i gamle dage. Det er de tider, der skal huskes og værnes om i vores hjerter. Anden kommando. Tænk på alle generationers år. Det kan udtrykkes på hebraisk, dor, vador, shenoth, binu. Alle generationers år. Mange fædre og mødre døde. Før den anden generation, der blev født i ørkenen, hørte Moses prædike sin afskedsprædiken. Moses beskrev år af alle generationer, som Guds frelsesværk, oplevet af forældre. Bedsteforældre og generationer af forfædre før anden generation. Det hebraiske ord for generationer, dor, vador, betyder bogstaveligt generationer og kan oversættes som gentagne generationer. Tilføjelse af ordet shenoth, der betyder år, bliver sætningen shenoth dor, vador, der betyder år af de gentagne generationer, og henviser til hele Israels folks historie. Oxford Dictionaries definerer ordet generation, dor, som alle de mennesker, der er født og lever på nogenlunde samme tid, og den gennemsnitlige periode, generelt set omkring 30 år, hvor børn vokser op, bliver voksne og får deres egne børn. Således er alle generationers år i denne sammenhæng årene fra den ene generation til den næste såvel som alle efterfølgende generationer. Sætningen understreger, at disse år og generationer er tæt forbundet med hinanden inden for et tidsrum, som Moses omtaler som gamle dage. Med andre ord henviser det til de generationer af forfædre, der udgør de gamle dage såvel som frelseshistorien, som Gud opfyldte gennem dem i hver generation. Generationerne refererer til genealogien. For genealogien optegner alle generationerne fra forfædrene ned til efterkommerne. Følgelig kan befalingen om at betragte alle generationers år kan også oversættes som en befaling om at overveje genealogien. Disse generationer er fodsporene af Israels forfædre, som er nedtegnet i genealogien. Derfor er instruktionen at omhyggeligt studere genealogierne, de positive og negative egenskaber hos de mennesker, der boede i disse generationer. Og opdage og forstå Guds vilje, som virkede i deres midte. Overveje. Befalingen om at overveje på hebraisk skelne, observere alle generationers år betyder at forstå fuldt ud. Årene for alle generationer indeholder begivenheder og forhold, der skal observeres omhyggeligt, studeres grundigt, overvejes dybt og elsket i hjertet. Med andre ord er dette en opfordring til at observere Guds forløsningshistorie og forstå dens historiske værdi og betydning. Gud formaner også sit folk til at skelne mellem godt og ondt i forløsningens historie og reflektere over dem fra en forløsende historisk perspektiv. Profeten Jeremias sagde til Israels folk: Stå ved vejene og se og spørg efter de gamle stier, hvor den gode vej er. Jeremias 6:16. The New Living Translation oversætter: Stop ved korsvejen og se dig omkring. Bed om den gamle, gudfrygtige måde. Dette er en befaling om at lære at forstå, hvor stien er, og at gå på den. I sætningen gamle stier er ordet gamle substantivet olam på hebraisk, hvilket betyder lang varighed eller evigt, og ordet stier er derachim på hebraisk. Flertalsformen er derek på hebraisk, der betyder vej, således ville en simpel oversættelse af sætningen se og spørg efter de gamle stier, hvor den gode vej er, være spørg mod de ældgamle veje. Find og gå mod de evige stier. Kort sagt, de gamle stier og god vej henviser til Herrens love, som var grundlaget for livet for troens forfædre.
Dette er en befaling om at forlade vores egne tanker, holde op med at forfølge denne verdens menneskers skridt og leve et liv, der følger Guds ord. Denne vej er den gode vej. Den velsignede vej og pagtens vej, salme 1. De gamle stier er de livsveje, hvor man tror på løftet om Messias, Job 19:25. Derfor er dette en vej, der kun følger Guds ord, 1 Tim 1:18. Det er vejen til første kærlighed og evigt liv. Denne vej er smal, så få finder den, Mat 7:13, men Gud lovede er så lys for de retfærdige og glæde for de oprigtige af hjertet. Som følger denne vej, salme 97-11. De, der forlader denne vej og vender sig til en anden, vil finde lidelse og blive berøvet fred. De vil i sidste ende miste deres liv og velsignelser til fjenden, Jeremias 6:16. Forfatteren til denne bog er Abraham Park. Abraham Park var en anerkendt teolog i verdensklasse med bemærkelsesværdig pastoral spiritualitet. Han havde viet hele sit liv til bøn og skrifterne. Efter at have læst Bibelen over 1800 gange. Gennem hele sit livs virke var han en sand præst, der elskede kirken og menigheden som sine egne børn. Hans daglige tidsplan bestod af 2 timers bønner og 3 timers bibellæsning samt konstant forkyndelse og evangelisering. Med overbevisning om, at dø er at leve, han gjorde sit bedste i sit bønliv til Gud i 3 år, 6 måneder og 7 dage i de dybe bjerge. Da solen gik ned, gjorde han ikke andet end at bede. Da solen stod op, gjorde han ikke andet end at læse i Bibelen. Så skinnede endelig en enkelt nådestråle over ham. Gennem Helligåndens kraftfulde oplysning og ved Guds nåde udfoldede scenerne i Bibelen sig som et panorama for hans øjne. Disse scener blev skrevet ned på store pilrodsblade, som var bundet med en kvist. De blev senere transkriberet på papir købt fra en landsby under bjerget med få måneders mellemrum. Sådan begyndte Abraham Parks prædikener. Mange mennesker er imponeret over Abraham Park som følger. Hvordan kan en person elske så mange mennesker? Hvordan kan en person få så stor indflydelse på så mange mennesker? Han er så hårdt arbejdende, hvile aldrig. Han holdt aldrig op med at bede. Han fortjener virkelig at blive hædret for sit engagement for kirken og menighederne. En sand og trofast Guds arbejder.